Den her søde retro-campingvogn, den bliver der trukket lod om, så det er bare om at få udfyldt en seddel, og så se om man skulle være heldig. Og vinde en dukboks, og man skal svare på, hvad det er for nogle haller, der er åbnet i år. Og det er jo halv 5 og 7, der er de nye. Så det sætter jeg kryds ved. Ja, pøj. Så putter jeg vores kuponer i. Her har vi en nyhed, en helt nyudviklet kile. Første omgang så ser den jo vinterskæv ud, og man tænker, hvordan sådan virker det? Men hvis vi så går herover i boksen, så har de lavet en demonstration, hvor man kan se, at det faktisk er rigtig smart. Okay, ja, danke schön. Ja. Aber ansonsten mit direkten Anruf, Kontaktaufnahme bei Froli, ja. Kann man dann auch entsprechend dann immer in Erfahrung bringen, wie komme ich an so einen Kai. Okay. Gar kein Problem. Ja, okay. Danke schön. Ja, ich danke Ihnen. Ja, de har ikke forhandlernettet på plads endnu, men som man siger, man kan google Froli, og så kan man jo ringe og få at vide, hvor man kan få fat i dem, hvis man gerne vil købe dem. Det er et helt nyt produkt. Her har vi en utraditionel farve, og det er noget, jeg ikke har set før, en autosleeper. Et nyt mærke, tror jeg. Så lad os lige tjekke ud. Ja. Hallo? Hast du etwas Preisematerial oder nehmen Sie diese? Alles hier? Okay, alles. Dankeschön. Ja, så fik vi en brochure. Det var i hvert fald noget, jeg ikke har set før. Det er en engelsk fabrikant, og de har jo en lidt anderledes indretning, end vi er vant til. Køkken i venstre side og toilettet her i skydedørssiden. Og så var der 2 langsgående bænke i bagenden. Det er utraditionelt i forhold til det, vi kender. Ja, den her ved siden af, de her autosleepers, de kører med, jeg vil sige, deres eget koncept. For herinde, der har vi en langsgående bænk, og det er ikke noget, jeg normalt har set i en kassevognsmodel. Og igen, sådan lidt specielt design. En fin finish ser det ud til at være. Den her vogn har også den her pæne integrerede bagrude, og sideruderne er også flot integreret. Så jeg kan godt lide det der lidt busagtige. Vi kører jo selv kassevogn, og vi kender problemet med, når det regner, og vi åbner døren, at vi får simpelthen det vand, der løber fra taget ned ind i vognen. Det har Dometic så løst med at lave en tagrende til regnvandet, og ikke nok med det, så laver de den med ledlys i. Og det ser jo vældig godt ud, synes jeg. Og i hvert fald, så skulle det jo gerne kunne løse det her irriterende problem med vandet, der render ind i vognen. Ich wollte, haben Sie etwas Broschüre über diese Raintec und wo kann man dieses kaufen? Ganz normal über den Fachhandel. Ganz normal verhandeln. Okay, Dankeschön. Ja, Dankeschön. Gerne. Ja. Tschüss. Ja, nu har jeg fået en brochure over den her integrerede ledlyste, som også er en tagrende. Og den kan købes hos de normale forhandlere, hvor man ellers kan købe Dometics produkter. Så har vi en lille campingvogn med udekøkken. 750 kilos vogn, så det er jo sådan en, man kan køre på træk bag sin almindelige bil. Det her, det er jo en virkelig sød lille vogn med en dejlig dobbeltseng i, og så er der nogle skabe og hyldeplads, ventilator i loftet. Og det hele, det ser meget fint ud. Flot finish med hyggelige farver. Det er cozy. Virkelig hyggeligt.
Her har vi så en autocamper i åben sportsvogn, kan man jo nok ikke kalde det, men det er da samme system, at man kører taget væk, og så har man åben vogn. Hallo. Es ist was sagt man, selber gemacht? Es ist sehr speziell, ja? Ja, genau, es ist alles selber gemacht. Das war mal ein Mercedes Artego. Ja, okay, ja. Und es ist wie ein Jagd. Ja, ja, genau. Jagd. Ja, Das also ist von drinnen mit dem Holz, da oben haben Sie die Bullaugen. Da ist das Sonnendeck. Okay, ja, das ist das Sonnendeck. So innen ist macht wie ein Jagd, wie ein Boot, ja? Genau, ja. Es ist Sehr ja auch, Spaß, ja? wie man im Deutschen sagt, das ist ein Schiff. Also es Ja, ist das ist groß. ein Schiff, ja, weil es ist so groß, ja, natürlich. Genau. Ja, sehr schön. Dankeschön. Ja, danke schön. Det er hendes fars skib, som de kalder det. Han har selv bygget det hele, og det har selvfølgelig taget rigtig lang tid. Og hun siger, at indvendigt er hele apteringen lavet ligesom på en lystbåd. Og tanken med, at man åbner det op, det er jo så, at det er soldækket på båden, man har deroppe ved førerhuset. Meget, meget specielt. Og det er meget teknisk meget af det, sagde hun, men det kunne hun ikke rigtig forklare. Men et meget spændende projekt.